Breve Naturprodukter, de har altså problemer, når de tørrer skinker. De får en masse mug. Tror du, Tublin det kan klare det? Jeg vil umiddelbart vurdere, at Tublin er et fantastisk materiale til det. Vi har stor succes med at tørre oksekød i Tublinposer. Og den teknik, den kan vi sagtens overføre til skinkekød. Ingen problem med det. Før vi brugte Tublinposer, der havde vi en utrolig meget manuelt arbejde for at lave de her skinker. Både nedvaskning af skinker for at holde skimmel nede, hele tiden kontrol. Nu, efter vi bruger Tublinposerne, så har vi en meget mere simpel arbejdsproces. Vi har en gang, hvor vi pakker dem, så modner de og svinder, og så pakker vi dem ud igen og trækker alt skimmel af på ydersiden af posen. Det er simpelt. Rent fagligt, så er posen også fantastisk, fordi at du får en kvalitetsforbedring af råvaren. Om du bruger det som til noget fersk, modner noget fersk oksekød eller grisekød, så smider du noget væske og får en bedre smag og en bedre skæreflade og holdbarhed og duft også i og for sig. Den her teknik, som vi har udviklet her, og hele den her modningsproces, passer bare lige ind i vores udvikling, og den tendens, der er lige nu. Alt det, der hedder charcuterie, alt det, der hedder tapas, ting, fermenterede produkter. Husk de der økologiske grise, vi ude kigge på, Jens. Det kan jeg. Det var en rigtig god dag, hvor vi snakker om, hvordan vi kunne gøre det bedre. Og jeg kan huske, du lover mig, at Tublin, det var løsningen på at tørre skinker i Danmark. Uanset hvad klima, så får du det produkt her. Jeg tror, det er lykkes. Så, Jeg synes, vi kan se, at Tublin det virker, Claus. Ja. Skål på det. Tillykke med succesen.